3, 2, 1 nu! Hej, Jytte! Nej, det er mit far. Jeg prøver at dræbe den. Så er den allerførste video kommet ud på YouTube! på YouTube, på kanalen, eller hvor derfra er. Ja, det var sundt. Nå, hvad skal vi så lave nu? Vi skal jo i hvert fald starte med at få noget træ og sådan nogle våben. Hvor meget uld har du? Jeg har 1. Jeg har en, jeg får snart 2. Okay, Jeg er i gang med at dræbe en. Ja. hugger lige lidt træ hov. Altså, nå. Ja, hvad? Tag dig ud forud der. Det er bare en anden farve, det er ligeglad med. Kan vi så også lave se en del på? Laver lige sgu en... Og jeg har fundet et får. Hvor er du? Ja. Der er 3 sekunder 4. Jeg kan ikke finde dig. Der har vi det. Okay, jeg vil også dræbe nogle af dem. Der er vi samtidig for næste seng. Hvor mange er det nu til at lave seng ud af? Man skal kun bruge 3 til at lave 1 seng, og jeg har 2. Jeg har 3. Okay. Og nu har jeg også 3. Ja, det har jeg nu. Man tager dem lige med, så kan vi altid lave flere senge. Der er også køer derhenne. Vi skal tage dem med et våben herhenne. Sådan her. Oh my god. Rolig, ikke dræb dem. Ikke dræb dem endnu. Fordi jeg er i gang med at lave våben til os. Jeg tager det også lige til mig. Ja. Sæt det til mig, skynd dig. Lad du kan komme hen til mig. Jamen jeg tager forne, så tager du køen. Okay. Enig? Ja. Jeg tager forne, så tager du køen. Tag køen. Okay. Det er bare 2 flag. Forkert dyr. Jeg går bare lige igennem for at dræbe dem alle sammen. Der er en ko til. Den har jeg ikke lige set. Du fik ikke noget mad, vel? Nej. Jeg har allerede brugt mit sværd næsten. Nu har jeg allerede brugt det. Deroppe. Jeg har ikke fundet ting. Det er 7 stykker hvidt ud. Ja. Jo, det har jeg. Mig og Freja, vi optager bare lige lidt. Så skal jeg nok hjælpe. Lav sgu lidt svært til. Bare lige for at drikke kyllingerne. Jeg har 9 stykker ud. Jeg har også noget kylling. 9, ja. Kun 9. Nu mister jeg liv. 7. Jamen, jeg mister liv. Hvorfor? Fordi jeg ikke har nok mad. Du skal ikke gå ind for mig. Nej. Du siger sådan der. Lad os bo herinde midt i junglen. Det er derinde i. Hvor er det Midt derinde. Det er bare herinde af. Jeg skal nemlig ikke løbe så meget, fordi at... Har du set mit skin? Ja, har du set mit? Robin Kaya! Og Samarita! Skinnet Samarita. Bortset fra, at jeg har lavet nogle ændringer på det. Altså, det har jeg ikke lyst til at bruge jeg. Jeg vil efter ikke. Jeg kan bare godt lide din skin, men det skulle bare ikke lige være brun. Nej, så vi valgte altså en anden farve. Til... Ja, det er vist heller ikke så godt, og jeg er jo heller ikke brun i huden, så... Nej. Kan du hugge nogle træer? Ja, det er slet ikke det, jeg er i gang med. Nej, på grund af... Velsøs! Jamen, det bruger jeg mega tørst, jeg lige ved at følge om. I virkeligheden? Ja. Der er vand der, men det er mit vand. Jeg bliver nødt til den. Fint. Hvad, er det kun vand? Ja, det er kun vand. Sikker? Ja, jeg er lige ved at hente. Nej, det er tyst. I skal ikke tage støjen i baggrunden. Det er bare noget maskineri, hvis man kan sige det sådan. Vi er i gang med at lave et nyt badeværelse. Jeg kommer lige, jeg går lige, hvor fanden er det henne? Okay, så lad os blive lige her ved den her crafting table, der sætter jeg den. Så går jeg lige hurtigt ned og miner lidt. Nå, jamen... Jeg skal lige hurtigt høre sådan noget. Det skal jeg altså lige se. Ja, undskyld, der er lige kommet lidt... Jeg må lige undskylde det alarm.
Don't wake me up, na, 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 na. Måske skulle lige lave en kiste til alle vores ting. Sådan der. Hvor jeg lige hurtigt kan lægge noget i. Da. Jeg vil skrue noget seed. Vi er tæt på mine, det er vi glade for. I kan godt se, at jeg mangler noget mad. Cleaner bare lige det her fuldstændig. Wow. Så lige der også. Så lige få fjernet det her. Der er mange flyver. Det er helt beroligende. Alex, hvad hedder det nu? Røret til at banke væggen ned. Ja, vores far, ikke? Jo, men det var sådan lidt. Jeg gætter på, at jeg har snart nok cobblestone til, at vi kan lave nogle tools. Så laver jeg de der lange stave der. Stave? Ja, til Pinde? Pinde, ja. Ej, hvor er du hen? Bare du skal blive der ved craft-tingene. Det skal jeg nok komme op til dig nu. Jeg står og ser på dig. Vi kigger lige hurtigt her, om der er noget her. Ikke så meget. Oj, var det ikke jern, jeg så dernede? Der, perfekt. Det går vi lige hen senere. Det der Minecraft-lyd, det skal jeg ikke lige have på mig. Fordi det falder jeg næsten i søvn af. Somebody time. Ej, det kan jeg... nu mister jeg liv igen. Slip Jeg har det her. 64. Prøv at kigge på mig. Jeg mister liv. Prøv at kigge på mig. Ja. Kig lige på mig. Jeg mister liv. Jeg skal lige hurtigt have en kylling her. Så lige hurtigt kan få noget af det. Sådan der. Det er mit mad lige nu, synes. Ja, jeg har heller ikke brug for det. Jeg hygger mig bare. Jamen, jeg hygger mig bare jo. Det er fuldstændig mig. Ej. Hvordan? Skal jeg lige hurtigt lave et sæt tools til os? Skal du have en seng? Det som synes. Nej, der ligger en... Så skal lige ind og tage pickaxen. Jamen, det var når jeg har lige lavet 2 senge. Der pickaxen er bag dig. Tak, danke. Jeg har lavet 2 senge. Ej, det kunne være... Ja, jeg skal lige lidt flere pinde. Perfekt. Ligger Og herinde. der var mere brunt uld. Du kommer til at smide noget brunt uld ud. Ja. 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 Undskyld, det var bare en bøvs. Det var faktisk sort, men okay, tror jeg. Ja, jeg har også lige sådan en her til dig. Og så til sidst. Sanger. Ja, jeg har også lige sådan en der til dig. En spade. Ja. Den er lige der. Sanger. Laver du huset? Ja, det skal jeg nok. Jeg samler på 3, Ja, det er godt, hvis du gør det. så vi kan lave huset ud af 3. Skal du lave huset ud af 3? Jo. Eller jern? Det gider vi. Ej, ikke jern og syn, man kan. Så skal vi være rigtig meget jern. Ja, Og det tager altså 100 år at finde meget jern. Altså rigtig meget jern. nej, ikke jern, ikke sådan noget jern, altså. Det er men de her våben, som der er lavet ud af. Vores cobblestone. Ja, cobblestone. Ej, det ser grimt ud, synes jeg. Men det er bare sådan til zombierne. Jamen, bare rolig. Hvis du bare bliver ved med at hugge noget træ, så overlever vi nok. Overlever det hele. Nemlig. Vi har, vi er spejderne. Spejderne i junglen. Ja, det må nok være nok. Jeg er i gang med at lave fundamenter til hele huset. Skal vi se, er den ikke langt nok? Nej. Så er det godt, jeg har over det. Tag også lige det lyse træ. Det, der står lige midt inde i huset, der kommer. Yes. Det kan lige være sådan der. Prøv at se.
Jeg kom lige til at fjerne den aller sidste nedenunder. Ja, men jeg skulle bare se, om det var Okay. okay. Lidt ekstra. Den der ekstra crafting table, den ligger jeg lige hurtigt i kisten. Så har jeg også lige... der. Skal jeg fjerne træerne rundt om huset? Ja, vi skal fjerne dem. Jeg begynder nu. Jeg kom til at kaste noget. Imens så skal jeg lige hurtigt have noget træ. Nogle planker. Bare lige til at lave sådan et gulv. Fail. Hvad laver du? Søs, der er minizombie efter mig. Ja, slap af. Jamen, jeg kan ikke... Kunne du ikke bade? Nej. Vi er i gang med at optage. Nej, jeg gider. Nej, vi har været ude at spille. Det er fodbold. Vi har været ude at spille. Pitboard. Hallo, du skal passe på, der kom i den nye opdatering, så er der mini-zombier med. Altså små zombier. Der er 2 zombier ved huset. Jeg er i gang med at tage den ene. Jeg kender dem. Ja, og så laver jeg lige hurtigt svær imens. Ja. 2. Jeg tager det. Så beskyt lige mig. Jeg tager en zombie igen. Så beskyt lige hurtigt mig. Skal nok prøve. Her, jeg har kastet et svær. Fuck, en mini-zombie, mand. Ja, den er sur på mig. Hvorfor? Det ved jeg ikke. For jeg synes, dit svær ligger derhen. Jeg tager den. Var der også et æble derhen? Ja. Jeg lægger lige alle de ting ind, som vi ikke vil have, der bliver væk. Jeg har lige lægget alle mine ting deri. Så nu er vi ude på udflugt. Jeg mangler liv. Så kig i kisten. Nej, jeg skal bare lige spise det her æble. Så det skal om. Det er også noget, vi skal ud og finde mad. Vi går på aftenudflugt. Er det okay? Hvorfor ligger alle dine ting her i? Jamen, det er nødt til, at jeg skal ud og drikke zombier, og så får vi nok noget mad af dem, det der. Okay. Det er tørret. Ja, det der tørre fra, det skal vi altså ikke bruge til noget. Det her. Ja, det der, det skal vi ikke bruge til noget. Jo, det kan vi spise. Ja. Vent lige, kan man? Ja. Zombier! Tager du dem? 2 af dem. Hvad? Det er fra, at du hunker så mister du hele tiden mere, så mister du mere af det der. Du mister bare mere og mere af det. Så hunker du i 20 sekunder. Det betyder, at du mister mere og mere liv, så vi skal få noget altså rigtig mad. Må jeg gerne tage et stykke kylling? Ja, det må du godt. Giv os lige mig et så. Ja, jeg har lige smidt det. Nej, det er svært. Ups. Det gider jeg ikke have. Smid. Jeg har den. Sådan, jeg har smidt det. Min zombie. Sådan der. Kan vi ikke lægge os noget senere, Albert? Hvis jeg tager dem ud. Jeg har taget min. Jeg har taget min. Ja, okay. Jeg bygger bare lige hurtigt. Sådan, bare lige sådan her. Jeg skal lige hurtigt se, hvor skal døren være. Den... Er det nok? Nok 3. Jamen, vi skal ud om morgenen og finde mere træ. Meget mere træ, tror jeg. Der er noget hvidt. Jamen, det skal jeg ikke bruge. Jeg skal bruge det her træ. Arkwood. Så men nu har jeg det bare lige hurtigt af sådan her. Jeg vil gerne have, at det bliver 4 højt, så vi skal lægge os til at sove nu. Ligger der min ting, men okay. Hej! Hallo! Nå, kom, lad os få hugget lidt mere træ. Jeg tager den der zombie, som der er på vej. Nej, lad den være. Lad den smelte. Nej, Brune, jeg vil ikke have, at ramme vores træ. Nu skal du hugge lidt mere træ i hvert fald. Brug de svær! Sådan der. Der var en zombie til. Hvad er du ikke? Goddag igen. Så er vi tilbage. Jeg er lige ved at dø, så jeg ligger altså lige med ting. Nej. Og så må jeg hoppe ned, og så må jeg bare komme tilbage. Nej, men jeg ved ikke, hvor det er, du starter, så lad være med at dø. Eller jo, prøv, kom herhen, så dræber jeg dig. Fordi du starter der i en seng. Respawn. Ja, det gør jeg. Godt. Perfekt, så stjal jeg sgu lige det XP. Nå, mere træ. Vi skal lige ud og have mere træ. Meget mere træ, synes. Ja, men jeg mangler en pickaxe. Nej, det gør du ikke. Nej, den ikke en derhen. pickaxe, men en til at hugge træ. Nej, den lå inde i kisten. Deroppe. Nå, jamen jeg har brug for en til jo.
Jamen, jeg laver lige en til os til dig, eller hvad? Ja, vil du vel lave en ekstra en til mig? Kan jeg så ikke lige gøre sådan her, så lige hoppe her? Sådan der. Jeg gerne have fjernet meget af træet her. Så vi lige hurtigt kan bygge færdigt. Sådan der, sådan der, sådan der, sådan der. Åh. Det skal jeg lige huske. Oh ja, yeah. Sådan der, lidt mere træ. Skal have rigtig meget træ, synes jeg. Kan jeg godt lige hurtigt lave det her. Ordentligt, husk selv det. Der var jeg. Hvad skal du nu? Jeg skal lige have noget at drikke igen. Jesus, mand. Enten har min søster bare slet ikke fået noget vand i dag, eller så er hun bare totalt hyper. I don't know. Det er det træ, den skal også fjerne. Så. Jeg skal gætte på, at jeg er rimelig meget træ i hvert fald. Ui. Up, og to der. Jeg ved godt, den skal lige være... Det skal være meget højere i hvert fald til mig. Og jeg synes, jeg vil lige få et meget større hus i hvert fald. Men nu står hun bare stille. Det er fordi, hun lige skulle hente noget vand. Jeg tror, hun har lidt ondt i mausen. I første episode af Minecraft Adventure. Et ævle. Ja. Sidst, det skulle jeg ikke have gjort det der. Så må jeg lige lave en stige. To der og to der. Har lige præcis 2 til. Det vil jeg lige smide herind. Godt. Ovenpå, det skal være... Altså vejen op ovenpå, det skal så bare være her. Siger vi bare. Fjerner lige der. Det fjernes det her i hvert fald, så man kan sige. Det er derfor jernvinderne. Oj. Minecraft Adventure episode 1. Sæson 1. Der kommer flere sæsoner. Er der ikke mere træ her? Rundt omkring? Der. Lige perfekt. Det er måske ikke lige perfekt, vel, men... Så jeg skulle lige lidt... Det. Oj, der var mere. Det havde jeg ikke lige set. Ham sorry. Får lige lidt flere ævler. Jeg aner slet ikke, hvad hun laver, hende der... Den der pige. Nu så min søster. Nej. Skal jeg lige tænke. Jeg ved, jeg så noget jern hernede, men jeg skal lige bygge huset færdigt, synes mig og søs. Der var der noget mere træ. Og husk, et stykke træ kan holde op på rigtig meget træ. Det siger jeg bare lige til dem, hvorfor fanden gider træet ikke fjerne sig? Så derfor. Til der er der mere træ. Der bare hænger lige ud i luften.
Sådan der. Samrita. Perfekt. Så vil jeg jo lægge de sidste planker her. Hun står bare stille, det kan jeg ikke lide. Og det er jo min søster, så... Ja, men lad os... Jeg tager lige hurtigt alle tingene ud herindefra, og så vil jeg lige... clean det her. Lidt mere. Pluk, pluk, pluk. Så vil jeg lige gøre sådan der, sådan der, sådan der. Tag den der, de her to. Ovn der. Kister der. Sådan en der, og så laver jeg lige en ovn til. Shit. Jeg ved ikke. Nu skal jeg lige lægge de der ting i en kisten, og så får sådan en helt fuld inventory. Det kan vi ikke lide. Oj, den der skal lige på mig. Det skal jeg ikke have på mig. Det der skal jeg på mig. Det og der. Sådan der. Og så kan jeg lige smide de her to ting. Hop. Fik du noget vand? Hvad er der galt? Jamen, jeg har bare lige lidt rundt så. Tag lige lidt. Hvorfor? Ja, hvorfor det givet fælles? Hvorfor gider det ikke det? I don't know endnu. Jeg ved det ikke endnu. Jo, det forstår jeg på, at der er lidt træ. Ja, der må ikke være noget træ i det overhovedet. Men det er det mest. Fordi hvis der er det, altså nogle træting, så er det ikke. Øj, der falder ned. Ja, men Mr. Cornel, heldigvis. Så lige hurtigt få fjernet det her, og så se. Der var der lidt. Pis. Smid lige hurtigt min nye økse, pickaxe til mig, ting. Yes. Cool. Tak. Jeg har lige sådan rykket lidt rundt herinde. Og vi skal også til at lave loft. Ja, jeg har fundet en pokkers. Hvor er den? Det er... Helt deroppe. Jeg kan ikke nå jeg har den. fundet. Nå, perfekt. Tak. Fik jeg lige lidt mere træ. Skal vi godt snart sove i telt, en eller anden? Jo, vi kan måske gøre det i morgen. Ej, måske. Ikke? Kom lige an. Ja, men jeg forstår ikke, hvorfor det ikke lige helt går væk. Nå, er det ikke meget sjovt alligevel at spille survival, at man selv skal finde sine ting? Ja, det var meningen, jeg vil gerne spille med det. Freja, hun kan godt lide at spille kreativ. Eller som jeg kalder hende søs, og hun skal så kalde mig bror. Eller bror. Yes. Bullshit. Så kommer jeg skal lige hurtigt fjerne. Hvis du hopper, mens du falder, så når du sikkert... Kom lige op. Nej, vent. Kom lige op, Freja. Hvor? Herop, jeg skal i gang med at bygge loft nu. Eller den næste etage. Men vi skal også snart til at runde af. Som man kan se. Jeg har ret i mig, jeg skal snart rulle af. Rulle af? Ej. Altså, skal du skide, eller Nej, hvad? det var joke. Ja. Ja, men lad os lige hurtigt bygge huset færdigt, lige få hugget lidt træ, og så ligge tingene ovenpå. Jamen, jeg laver lige lidt. Tag lige hurtigt kisterne, eller tag lige hurtigt sengene, så, og så stille dem ovenpå. Vi skal lige ud og have lidt mere træ, så kom. Nej, På eventyr! Jeg har her. Nå, så smid det hele. Nej, så trykker du E. Tryk bare E, i stedet for at trykke Q. Så trykker du E, og så kan du bare trykke på dem alle sammen, og så smid dem ud til mig. Perfekt, mand. Jeg får lige sådan en helt stack of my sister. Så i næste episode skal vi ned og mine efter ressourcer. Hvad skal du? Sådan der. Nu er vi snart færdig. Så bliver den allerførste episode på min eller vores kanal uploadet. Oh yeah. Det bliver jo meget godt. Håber jeg. Hej. Det var vores nye nabo. Så. Jeg sætter dig ned, søs. Lad være med det der. Det var tulle. En slem miskat. Vil du holde øje med visekatten her? Ja.
Ja, søs. Søs! Lige her, der må dele ud af hele lortet. Jeg skal lige have lidt mere træ. Søs! Freja, kommer du ikke snart igen? Vi kan altså ikke bare gå, når vi optager. Kan du se, Freja? Du kan ikke bare gå, når vi optager. Altså, det er fuldstændig. Jeg klippede 14 af agurker i går. Agurker. Jeg klippede 14 i går. Sådan der. Jeg vil lige ved at få noget mere træ. Fordi mor, hun siger så til mig, der skal bare være nok til, at jeg kan lave agurkslæt. Ja, der er da godt nok rigeligt. Tag lige dine agurker så gode. Altså, halvdelen af vejen har sgu da fået dine agurker i går. Du kan ikke... nej. Kom lige ud og hjælp med at hugge noget træ, så vi lige hurtigt kan blive færdige med loftet. Ej. Nej, ikke nu. Øj, creeper. Den har jeg ikke lige set. Hun har bare gjort det for nysgerrig. Dumme hund. Nej, du skal ikke sige til hende, hvor så kommer de med lærer. Og hun har også lige sagt, at de har fået deres svin, hvor der tager deres børn. Ja. Og naboens katter, de sidder jo fandme og snakker sammen med deres Ser hun det? Hun hænger gerne med hende. Ja, der har lige været der til at begynde. Og det er en maler, der kommer ud fra en maler der. Han har været til at stillads op i dag. Jeg har 10 stykker. Okay, men så lige lave dem op til planker. Så lige hurtigt kan få lidt mere træ. Jeg tror bare, jeg laver 10 i alt om. Til lidt mere, så bare lige tager... Jeg har 40, så det pøs ikke. Nå, jamen, kom bare, ikke? Ui, mere æble, halløj. Altså, i starten må vi nødt til at dræbe hinanden for at få mere mad. Så jeg lader være med at spise. Så det skal vi lade være med. Jeg har lige lidt mere wood her, vi lige kan lægge i. Og sådan. Satan. Jeg skal nok bygge resten. Nej, jeg har masser. Så gå lige... Åh, Nu stopper du. det var da ikke mig. Og hun spiller altså på min gamle bror, fordi at hun har altså ikke fået lavet sin egen bror endnu, og det kommer vi også til på et tidspunkt, så ja. Jeg tager lige hurtigt sengen, og så smutter jeg. Hvad fanden? Hvorfor? Nej, det bruger jeg vil sætte den oven på hinanden jo. Nå, jamen så kom. Så det ser lidt pænere ud. Så bare lige prøv at komme her. Så det vil få flere. Ja, god idé. Jeg sætter lige hurtigt sådan, bare sådan lige en stak hen sådan her. Hjælper du ikke lige? Jo, det kommer om det. Hvad synes du? Jeg bliver lige rundt, så hvis jeg knap den. Bare bælte. Bonne eller bøsse? Jeg skal bøsse på, når jeg er en pige. Om så er bonne eller lesbisk? Nej, på når jeg drikker det. Så er det også blevet zombie-dag eller zombie-nat. Jeg kan ikke lide den nye opdatering, hvor der var mini-zombier med. Det der kommer De med. løber hurtigt. De løber med hurtigt, de gør. Og så går de bare efter en. Det er den nye opdatering, og vi skal også have heste på et tidspunkt, ikke? Jo, og der... Bare ride rundt med hestene. Kom dog ind i huset. Nej, jeg har jo lige fået min mad. Jamen, lad være med at spise det. Brug dit sværd, Ja, det ved jeg godt. Det er Der er en zombie, der har en dolk. et sværd, mener du? Jeg bruger hjælp. Jeg kommer. Bliver du smadret, søs? Ja. Jeg har kun 3 liv. Øj, der er en zombie til. Jeg tager den. Au, Samrita. Jeg skulle lige til at sige Samrita. Goddag. Nå, Vi har 5 æbler. Okay, jeg tager lige hurtigt 16 stykker træ her. Så laver man en stack. Når man stikker af. Når man går i byen. Freja! Sådan der. Så man skal bruge... man skal kun bruge 12, hedder det. Til en dør.
zombie. Åh, crap. Yep. Ja, Og de er jo til... jeg mister liv. ja, jeg har også kun 3,5. Ja, jeg lægger lige hurtigt alle mine ting hen, og så dræb mig lige. Dræb mig lige. Et slag. Perfekt. Når du kommer tilbage, så dræb mig også lige. Lort. Nå, men se, nu må I skulle lige se mig snyde YouTube, åbenbart. Game mode 1. Nej, det kan man ikke. Så må jeg gå hele vejen hen til dig. Jeg kan bare ikke huske, hvor langt væk det er. Så bare læg dig til at sove. Så kommer jeg lige om lidt løvende. Jeg kan se huset i hvert fald. Så der stikker af en lille nak. Lol. Hvorfor er dit aflangt? Det ved jeg ikke endnu. Men vi skal også til at runde af nu, så tusind tak fordi I gad at se med. Vi ses nok. Jeg kan ikke sove, fordi der er monsters for tæt på. Okay, jeg kommer. Den bliver... Vent, jeg har en idé, jeg gør sådan her. Nej, Brønne, så dør jeg. Og så lander jeg. Nej, sådan der, nu er der ikke nogen monster med. Læg der i sengen, Fancy. I'm sorry. Nå, men tusind tak fordi I gad at se med. Vi ses i næste episode. Af Minecraft Adventure. Hej hej.